Hans? Hans? Hvor er du? Nå, der er du. Hvad laver du på den her tid om natten? Jeg ser fjernsyn, mor. Nå, hvad ser du? Og således laver man en hel stik kylling. Det er bare den bedste gyserfilm nogensinde! Ej, mor! Nej, du er for ung til at se den slags. Åh, hvor er du kedelig, mor.